Hej, velkommen til den her video. For cirka en måned siden, der flyttede jeg ind i den her lejlighed, jeg sidder i lige nu. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Der er også rigtig mange ting, som man lige skal vende sig til, og der er også nogle ting, som måske ikke er så fede. Og alt det vil jeg snakke om i den her video, fordi der er rigtig mange derude, som har spurgt, om jeg ikke kunne lave sådan en Q&A her, hvor jeg sidder og besvarer nogle af jeres spørgsmål derude. I har skrevet rigtig mange spørgsmål ind til mig, så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jeg er født og opvokset i Svendborg, så det vil sige, at hele min familie bor faktisk på Fyn. Jeg har ikke noget familie på Sjælland overhovedet. Jeg har heldigvis nogle venner herovre, og det er jeg rigtig glad for. Og til det, der passer det første spørgsmål rigtig godt, fordi at der er en her, der spørger, hvordan takler du ensomheden ved at bo alene? Fordi jeg bor jo helt fuldstændig alene i den her lejlighed. Det er lidt ensomt, det kan det godt være, fordi hvis jeg ikke siger noget, så er der helt stille. Og det er lidt, ikke fordi jeg går og snakker så meget med mig selv. Og nu er det selvfølgelig begrænset, hvor meget jeg sådan kan nå at savne min familie, fordi jeg ikke har boet her så længe. Men når jeg gør det, så facetimer jeg tit med mine forældre, og jamen, så har jeg heldigvis nogle gode venner herovre, som jeg ses med. Jeg er også rigtig travlt, og når lige så snart hverdagen her er kommet i gang, som den er nu for mig, så tænker man ikke så meget over mere, at man er alene. Fordi så er det egentlig rart nok, at der er helt stille, når man kommer hjem, for der vil man bare gerne have ro. Kan du undvære mors mad og oprydning? Jeg er sådan en menneske, der altid har ryddet meget op, så det roder aldrig. Men til gengæld så savner jeg min mors mad, fordi der findes ikke noget som min mors mad. Det er simpelthen den bedste mad i verden. Nogle gange laver jeg selv noget mad, men det er virkelig begrænset, fordi når man bare bor alene, så har man ikke lyst til at stå og lave alt muligt varme noget og sådan noget. Så der er det mest bare rugbrød, jeg spiser til aftensmad. Der er en, der spørger her, om jeg selv vasker mit tøj. Og ja, det gør jeg, og det gjorde jeg faktisk også næsten altid, da jeg boede hjemme. Ikke altid. Min mor gjorde det rigtig tit for mig. Men siden jeg var måske sådan noget 17-18 år, der har jeg selv vasket mit tøj nogle gange. Havde du mange af de ting, du skulle bruge i den nye lejlighed, inden du flyttede? Nej, det havde jeg ikke, men det troede jeg, jeg havde. Jeg følte, at jeg havde købt alt muligt. Jeg havde købt tallerkener og skåle og bestik, havde ønsket mig noget i fødselsdagsgave og sådan noget. Det er et godt råd til jer derude, som skal til at flytte hjemmefra. Begynd nu at ønske jer alle sådan nogle elkedel og alt sådan noget, fordi det er så kedeligt at selv skulle ud og købe. Også selvom det er kedeligt, når man får det i gave, men når man så endelig har det, når man flytter hjemmefra, så er det fedt. Så altså, jeg havde rigtig mange ting, inden jeg flyttede, men når man endelig flytter ud, så opdager man, hvor mega mange ting man skal have. Altså man tænker ikke over, at man skal huske at købe karklude. I øvrigt, hvis I undrer jer over, hvorfor jeg ikke har nogen hår her på benet, så er det fordi, jeg er ved at optage en tv-serie lige nu, hvor jeg skulle have waxet mit ene ben. Og det var så kun halvdelen af benet. Hvad er det vigtigste, man skal huske på, når man overvejer at flytte hjemmefra? Jeg synes, der er rigtig, rigtig mange ting. Man skal huske at have sin økonomi i orden, fordi der er så mange udgifter. I skal huske at have en opsparing. Jeg ved godt, det er kedeligt at spare op, men prøv at høre, I bliver så glade for det. Der er husleje, der er møbler, der er forsikringer, der er mad. Du skal købe mad, du skal købe karklud, du skal købe toiletpapir. Det er, ja, man skal købe rigtig meget. Og så skal man også huske på, at man står ikke alene, bare fordi man føler sig alene. Lige så snart hverdagen kommer op og kører igen, så er det faktisk ikke så slemt, og så begynder du at nyde at være alene. Føler man frihed, når man er flyttet hjemmefra, eller savner man stadig nogle regler? Jeg har egentlig altid haft meget frihed. Mine forældre har altid sådan ladet mig gøre, hvad jeg ville. Selvfølgelig, der er også nogle ting, jeg ikke måtte. Det var ikke sådan, at jeg bare lå mig passe mig. Hvad siger jeg? Jeg føler, at jeg har samme frihed som før, men selvfølgelig, man skal ikke sige, hvis man går et eller andet sted. Der er ikke nogen, der undrer sig over, hvis ikke man er hjemme, fordi man bor alene. Hvorfor valgte du, at du ville flytte til København? Jeg har let efter lejlighed herovre, siden jeg var 18 år. Det er rigtig svært at finde lejlighed i København. Grunden til, at jeg gjorde det, det var, fordi jeg er herovre så meget med YouTube. Altså, jeg var herovre nærmest 4 gange om ugen nogle gange. Og det er ret meget at køre frem og tilbage. Det er mega dyrt, det tager mega meget tid, og det er bare irriterende at bo i sådan en kuffert, som jeg egentlig har gjort de sidste par år. Hvornår følte du dig klar, og hvad var det sværeste? Det sværeste var helt sikkert at sige farvel til min familie. At sige, jeg kan ikke lide at sige farvel, men at sige, vi ses, nu flytter jeg hjemmefra, nu bor jeg her, nu bor vi langt væk fra hinanden. Og jeg ved ikke, hvornår jeg følte mig klar. Det tror jeg egentlig, jeg havde tænkt mig at flytte hjemmefra, da jeg blev 18 år. Men jeg er glad for, at jeg ventede. Jeg nåede lige at blive lidt mere moden, end hvad jeg var som 18-årig. Jeg er egentlig bare glad for, at jeg nåede at bo i rigtig lang tid hjemme hos mine forældre. Spørgsmål, som jeg har fået rigtig mange gange, det er, hvad sagde dine forældre til, at du gerne ville flytte helt til København? Min mor var ret ked af det. Det tror jeg også, min far han var. Men min far, han er, jeg tror, han var bedre indstillet på, at det var det, jeg ville. Og de har egentlig også altid vidst det, lige siden jeg begyndte på det her YouTube. Og at det hele det begyndte at blive stort, og det blev et job for mig osv. De var indstillet på det, men selvfølgelig så er de ikke glade for, at deres søn han flytter så langt væk hjemmefra. Men igen, Danmark er ikke større, end at vi kan besøge hinanden. Hvordan klarer du det nu, når du har haft det der efter Bali? Jeg tror, at det hun mener her, det er, at jeg jo fik en meget farlig sygdom, efter jeg havde været på Bali. Jeg fik tyfus, som er en meget, meget, meget sjælden sygdom i Danmark. Der er under 25 danskere om året, der får det. Jeg lå i 2 måneder, næsten ikke kunne bevæge mig. Men tak for, at du spørger, Jørgen. Det er blevet meget bedre. Mine ankler er stadig sygt hævet. Jeg ved overhovedet ikke, om I kan få... I kan overhovedet ikke fornemme det her. Nu kan jeg knytte min hånd igen, så nogenlunde, det har jeg ikke kunnet i faktisk lige siden marts. Og jeg kan også gå igen, uden jeg halter, men omvendt så er der også en gang imellem, hvor jeg lige har lidt ondt, og min led er sådan lidt stive i det, så der går nok op til 2 år, før det sådan er helt væk, men nu hvor det, ja,
Nu er det snart et halvt år siden, det begyndte. Så ja, det er heldigvis blevet bedre, og jeg kan godt klare mig selv igen. Og det påvirker ikke så meget min hverdag, som det har gjort. Så nu ringer min alarm. Det er fordi mit vasketøj, det er færdigt nede i kælderen. Sygt voksenagtigt at lave. Sige. Og det var simpelthen de spørgsmål, vi kunne nå i dag. Tusind tak til alle jer, der har sendt spørgsmål ind. Jeg beklager, jeg ikke kunne nå alle, men så vil den her video blive rigtig lang, fordi I har sendt rigtig mange spørgsmål, og jeg er stadig fynd på. Jeg håber, den her video kan hjælpe nogle af jer derude, som lige har flyttet hjemmefra, som synes, det er lidt svært, eller som skal til at flytte hjemmefra. Der er rigtig mange ting, man skal tage stilling til, og jeg er heller ikke sådan faldet 100% til, men alligevel, så synes jeg egentlig, det er meget fedt at bo ude. I hvert fald, tusind tak for, at I så med. Husk at følge mig på Instagram, skriv en kommentar, og have det fedt. Vi ses i næste video.